Hej Bettina, det er Krammervillig. Kom nærmere, lige meget om du har skjorte eller korte ærmer. Det er Krammervillig, kom så. Hej piger. Jumme. Gardiner. Der, rubrik 50. Ja, hallo? Hvem er det? Hej Bettina, det er Krammervillig. Hvad har du på at tøj i dag? Jeg har en lille annonceskinryg. Dejlig gul hjørnesofa. Næsten ny. Sælges 500 kroner. Hej, du er ikke interesseret i at købe en sofa? Overhovedet ikke. Er du ikke det? Hvad er det, I laver her? Ja, vi var lige nede og kigge på nogle varer, og det var en dejlig sofa her. Er det noget, der du sælger? Hvad er det, I laver hernede? Ja, vi kigger på en sofa. Hvad skal der for den? Det ved du ikke. Så må du sgu tænke over det, så kommer jeg tilbage. Skal vi ikke sige det? Er det en handel? Det kan jo altid komme tilbage, når det er mørkt, jo. Hvad tid lukker I? Er det klokken 19? Hej piger. I går ikke lige tænke jer en lille tur? En lille lift? Nej, hvor er I sommersmukke. Det er der Dysons. Jo. 36. 48. Jeg skal jo have det hele med, man har jo betalt for det jo. Nå for helvede. 2, 3, 4, 9 flasker. Og så skal jeg betale for 5'eren derude. Ja, tak. Ja, 5'eren bare, tak. Ja, ellers andet. Nej, tak. Jeg tror, det er det hele. Hvad kan det blive? En Vi har 50'er? været 7 flasker med. 9 flasker, ikke? Der var desværre kun 7. Var der 7? Ja, desværre. Har du også taget nogle øl overfra? Ja, jeg tror ikke, der er nok her. Men så kan jeg jo lægge der. Jo, hvad siger du til det? Lisbeth. Og du er sikker på, at der ikke kommer nogle flasker med over fra køleren? Hvad siger du? Du er sikker på, at der ikke kommer nogle flasker med over fra køleren? Nej. Det er sgu en dejlig dag i dag. Måske var det, fordi jeg var hos glædespige i går. Det var fandme dejligt. Hvad så? Hvor skal du hen? Hva? Hvor skal du hen, mis? Skal der have lidt fløde? Skal missen have fløde? Hej med jer, snotunger. Får I spillet noget fodbold? Ja. Ah, det er godt. Så nu skal I se her, drenge. Hvad siger I til at købe en lille forfriskning her, Krammervillig? Hvor meget koster det? Carly Breezer. Børnelokker. Prøv selv at høre ordet. Børnelokker. Jeg lokker ikke. Jeg spørger, om I vil købe noget at drikke. Jeg ved, der er langt til kiosken, så tænker jeg, så nogle friske knægte som jeg. I skal da lige have et tilbud om at købe en lille sodavand. Hva? 5 kroner stykket. Der er 2,5, det er fint nok her, min knægt. En 1 krone har der ikke mere. Der er en 10, så er der også betalt for ham. Og hvad er der der? Godt, dreng. Så er der forfriskninger. Hvor gamle er I?
11. 11, så er I gamle nok. I skal ikke tage det, jeg er lidt klistret. Sådan er det. Jeg kan ikke åbne den. Nu skal jeg her. Skal du også her. Sådan der. Skål, dreng. Ja, bare ned med lortet. Jeg har fået den. Det er god, ikke? 5 kroner for en sodavand. Hvad siger I så? Kan jeg mærke, det snurrer lidt i hovedet, det kører rundt derinde, hva'? Se så for resten drukket. Kom så. Skal vi lige hæppe på ham? Kom så. Hæp, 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 hæp. Det tager lidt tid, hva'? Hæp, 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 hey, sådan der. Kom nu, knap for helvede. Sådan der. Skal du ikke lige have en lille en at bytte med? Kom så. Du kan da godt lige holde den. Det er Willis. Den er gratis. Sådan der. Den er god. Men så, ja, den er rigtig god. Så hvis næste gang I skal have en af de rigtig gode sodavand, så ringer I til Willy. Er det forstået? Sådan der. Der blev du nok bange, hva'? Men dine reflekser virker endnu. Bare vent til du har drukket 3 af dem der nu. Så fortsat god bold. Jeg kigger forbi en anden dag.